Hammer eller bolden? Nej, stop nu. Stop nu med det der. Hvad? Kan jeg det? Var du irriterende, mand? Sådan der. Ramte jeg dig? Jeg har ingen idé om jeg ramte dig. Det er jo mega belastende, det der. Slap nu af. Det var bare for sjov, ikke? Det var bare for sjov. Det var ikke meningen, at jeg ville være ond. Jeg er faktisk slet ikke ond. Skal vi prøve at se, om det her det virker, buddy? Er du klar til det? Ja, giv den gas. Er du virkelig klar til det? Synes du det? Yes. Skal vi prøve? Ja, kom nu. Jeg synes, vi skal prøve. Nu ser jeg. Jeg trykker her. Der skynder jeg mig lige tilbage her og kigger. Sker der noget? Sker der noget? Der sker jo ikke rigtig noget, buddy. Det ser bare underligt ud, det her. Er du sikker på, at du har tændt for... Har du en eller anden form for kamera eller sådan noget? Ja. Er du sikker på, at det er tændt? Ja, det er tændt. Det kører på fuld knald. I don't know. Det ser i hvert fald vildt underligt ud, det her. Det tror jeg lige, vi venter med til... Skal jeg slukke igen, så? Ja, bare sluk det. Jeg tror lige, vi venter med til en anden dag. Men prøv lige at se her. Jeg har altså fået bygget en masse af de her spor nu. Vi skal lige fjerne det her, tror jeg. Det her, det skal ikke stå her. Sådan her. Vi skal have bygget en masse af de her spor rundt om her. Jeg har ingen idé om, det her det kommer til at virke. Det er nemlig 100 år siden, at jeg har bygget sådan noget her. Kan vi lægge dem her? Det kan vi godt. Vi kan godt lægge dem her. Kan vi vide, om vi kan få dem til at dreje? Vi skal også have et af de her powered rails. Hvordan gør vi det her? Hvordan gør vi det her? Kan vi få dem? Ja, okay. Det drejer sådan der. Okay. Hvis jeg kan sætte et powered rail der, så er det noget med, at de der powered rail, de skal bruge... Skal de bruge redstone? Ja, det tror jeg. Jeg er lidt spændt på at se. Jeg kan ikke huske, hvor meget af det der iron, jeg har tilbage. Fordi vi skal selvfølgelig også have bygget nogle... Skal bygge nogle minecarts, sådan så de kan køre rundt i dem. Og der er sand. Okay, det er så vildt mærkeligt ud det her nedunder. Og jeg ved godt, det her det er måske lidt mærkeligt at lave i en julekalender, men det er altså for, at vi kan få folk til at rende rundt om juletræet. Eller folk, siger jeg. Det er jo sådan set bare de der villagers. Sådan her. Vi skal også have fanget dem på en eller anden måde. Body, jeg tror, vi bliver nødt til at bygge sådan en af de der lassoer. Kan du huske dem, vi har over på Rynkebo-serveren? Dem skal vi altså prøve at se, om vi ikke kan få bygget her. De der golden lasso. Så kan vi altså fange de her villagers. Nu håber jeg, at der er nok her. Ellers må vi bygge nogle flere rails. Det skal jeg nok få styr på. Hvor er vi henne? Vi er her. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg har nok. 2, 3, 4. Nej, vi har ikke nok. Vi skal sætte et power rail her. Sådan her. Det er alt, hvad jeg har af spor. Jeg håber, det her det er nok. Jeg håber virkelig, det er nok. Hvis vi nu sætter... Vi skal bruge nogle redstone torches. Nu er der strøm i den der i hvert fald. Vi ser, om vi kan så strøm i den der også. Og hvor havde vi et? Vi havde et herovre også. Sådan her. Hvis vi nu prøver at se... Jeg skal lige prøve op og se, om der er flere af de der iron ingots op. Hvis nu... hvordan kommer vi op her? Er det her? Jeg tror, det her. Hvis jeg nu lige kan få fat i de der iron ingots, så kan vi prøve at se, om vi kan bygge en... Jeg tror altså, de er hernede under. De er hernede under. Jeg kan bare lige få fat i dem. Den yes, 26. Hvis nu lige kan bygge en af de der minecarts, så kan vi i hvert fald se, om det kan køre rundt om... Om det kører rundt om juletræet her i hvert fald. Det vil altså være mega awesome, hvis det kunne det. Fordi så er vi altså godt på vej. Så mangler vi bare lige at se, om vi kan få fat i en stjerne. Så kan vi sætte den der? Hvis vi nu selv hopper op i den, og så lige kører stille og roligt frem. Kan vi nå hele vejen rundt om? Kan vi det? Ja, vi kan godt. Prøv at se her. Vi kører rundt om vores mega awesome juletræ. Sådan her. Hvor er det bare fedt. Så kan vi køre rundt om juletræet. Vi behøver ikke engang at gå rundt om juletræet. Det her, det bliver simpelthen bare ikke bedre. Men anyways, det var alt med at vise fra jul på øen for den her gang. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Og så håber jeg, I gider at kigge med i morgen. Hvis I lagde mærke til dagens bogstav, det er jeg ret sikker på, at I gjorde. Så står der altså i beskrivelsen ned under videoen her, hvad der I skal gøre. Det er altså først den 24. at det er for sent at deltage i konkurrencen. Den 24. december kl. 23.59. Der er masser af tid til at se alle de andre videoer i os. Jeg håber, vi ses i morgen igen. På gensyn. Hej hej.